Mary vil have samme brøkdel lyserøde søjler i model B, som der er i model A. Hvor mange søjler skal være lyserød i model B, for at det lykkes? Lad os først se på model A. Hvor mange lige store dele er der i den? Der er 1, 2, 3, 4, 5. Der er altså 5 lige store søjler. Hvilken del af dem er lyserød? Vi har 1, der er lyserød. En søjle er lyserød. En femtedel af blokkene. Og nu skal vi tænke over, hvordan vi laver en femtedel af søjlerne her lyserøde. Lad os prøve at gøre det. Lad os først finde ud af, hvor mange søjler der er i alt. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Der er 20 søjler i alt. I alt er de to modeller lige store. Model B er lige så lang som model A. For hver søjle i model A må vi altså have 4 søjler i model B. Vi er nemlig gået fra 5 dele i hele modellen til 20 dele i hele modellen. Vi er altså ganget med 4. Og det kan vi også se her, hvis vi lige tegner en linje ned her. Så kan vi se, at der for hver søjle i model A er 1, 2, 3, 4 søjler i model B. En søjle i model A er altså det samme som 4 søjler i model B. For hver søjle ganger vi altså med 4 i model B. Vi skal altså farve 4 søjler pink. 1, 2, 3 og 4. Det her, det kan vi se passer. Samme brøkdel af den her model er nu farvet som i den øverste model. Så svaret på, hvor mange søjler der skal farves, er altså 4.